Det her er Radio Skive. Det perfekte mix. Du lytter til Radio Skive, og lige nu der kan jeg sige velkommen til Ronny Garner. Velkommen til. Jamen tak for det. Hvordan går det, Ronny? Jamen det går rigtig godt. Det eneste, der er lige i øjeblikket, det er lidt med stemme. Du lyder lidt hæs. Jeg er en lille smule hæs, ja. Ronny, du er ude med en ny single, som vi skal snakke mere om lige om et kort øjeblik. Jepper. Men allerførst lidt tilbage, fordi at, hvem er Ronny Garner? En sjov fyr? Jamen Ronny Garner, han er jo en sjov fyr, og en, der godt kan lide at udtrykke sig selv igennem noget musik, både sjovt og det her kærlighed gør rundt, vender vrangeligt ud på sig selv nu. Mm. Så der kommer lidt mere fra mit liv af. Lidt mere fra dit liv? Ja. Vi har set nogle små, sjove indslag, blandt andet på din Facebook-side, sådan her til med små, sjove jokes osv. Ja, ja. Og der er også lidt sjove jokes i blandt andet sangen med Linse. Med humoristiske undertoner. Ja. Men jeg synes, den nye her, Kærlighed Gunst, den er lidt mere seriøs. Den er meget seriøs i forhold til lidt for blond og selvfølgelig også julesangen. Ja, julesangen også. Men ikke det, at jeg ikke laver useriøse sange mere, var jeg ved at sige, fordi jeg laver det, jeg har lyst til. Ja. Altså, nu Kærlighed Gør Ondt her, det er en historie fra mit eget liv. Og ligesom det her med, at det er en anden side af mig, men jeg har også noget andet på vej, som er sådan lidt, hvor vi går over i det sjove igen, ikke? Altså, men jeg laver det, jeg har lyst til. Du bevæger dig lidt rundt, hvad humøret lige er til. Ja, sådan, hvad jeg egentlig selv synes er fedt. Ronny, den nye her, er vel den første, der er sådan meget seriøs i det, ikke? Jo. Hvordan har det været at gå den vej lige pludselig? Jamen, det har jo været dejligt, det har været under opsejling sådan set rigtig længe. Vi har lavet 8 numre nu, og nogle af dem er rigtig seriøse. Mm. Der er selvfølgelig lidt blandet i, men den her Kærlighed Gør Ondt, det synes jeg selv. Jeg følte enormt meget for den, så jeg synes, det skulle være den, der skulle ud nu. Og nu siger du selv, at det er en historie fra dit virkelige liv. Har den været længe undervejs? Tænker du på, på sangen? På sangen, ja. Er det noget, du har gået og tænkt på længe? Jeg skal lave en seriøs sang om det her. Jeg har lavet rigtig mange sange. De har dog været bare på engelsk. Line, ja. Beside You, If You Heard Me, alt det her. Det er første gang, jeg laver noget på dansk, som er kærlighedspræget, ligesom det her er. Mm. Det har jeg ikke prøvet før. Så det er helt nyt? Det er helt nyt for mig at skrive kærlighedssang på dansk, ja. Og den her sang, den skal præsenteres, så vidt jeg har ladet mig fortælle, i morgen live. Den skal jeg synge live i morgen, hvis jeg kan, der er jo så... der er nogle ting her, jeg ikke lige kan gøre for, at det skulle have været live, men er min stemme, som den er nu, så bliver jeg simpelthen nødt til, ligesom mod min vilje, at synge playback. Ja. Fordi det her, om at synge med den her stemme, det går ikke, og det vil ikke lyde særlig godt. Så det er jeg rigtig ked af, normalt synger jeg live. Men Ronny, hvad er det for et show, der taler om i morgen? I morgen der er det Kendis Award. Det er ikke noget, jeg decideret er med til. Jeg kommer kun for at optræde. Mm. Der spiller jeg lidt for blond, og jeg spiller den her nye single, jeg er ude med. Kærlighed Gør Ondt, og så skal jeg bare hygge mig til festen og sige dag til en masse mennesker og drikke noget sodavand. Ja, sodavand selvfølgelig. Ja. Det hører så til. Ronny, kommer der nyt med Linse? Det er nok et spørgsmål, mange står med, tror jeg. Man skal aldrig sige aldrig. Nej, det kan godt være, der gør det, ja. Og hvis der gør, så er det en hemmelighed. Så er det en hemmelighed. Det kommer ud lige pludselig. Det lød meget overbevisende, det der, ikke også? Jo, det gjorde det. Og mon ikke, der kommer noget. Ronny, det vil vi glæde os lidt til. Men nu handler det altså om din nye single, som jo er en lidt seriøs sang, der hedder Kærlighed Gunst. Og den er super god. Den skal du have med på vejen. Tak, tusind tak for det. Og jeg synes da bare, at jeg vil slutte af med at sætte den på. Ja, det synes jeg også. Så vil jeg håbe, at folk derude har Kleenex lige ved siden af. Det er altså en hjertevrider, den her. Det må man sige, det er. Ja. Ronny, tak fordi du kom. Tusind tak, fordi jeg måtte. Det her er Radio Skive. Det perfekte mix.